Nu begynder han at tage ned, den bliver en rød der, ikke? Stier Boldklub har fået e-sportsafdeling. Der er vi jo i Stier Forsamlingshus, hvor at den nye klub, nystiftede klub, Stier E-Cycling, har inviteret en hel masse mennesker til at komme og køre på deres egne cykler i forsamlingshuset. Og det er jo e-cycling, vi kører i aften, og vi skal køre et løb i Bikuligaen, og vi har inviteret en masse folk fra DCU og DGI, og ja, på Hamburger har vi sammen også inviteret, og han sidder også herinde og skal cykle med i aften. Så... Jamen det er fordi, at jeg cykler selv meget af det her nye, kan man sige, virtuel cykling, altså indendørs cykling. Man skal ikke forveksle det med en gammeldags kondicykel, eller måske også spinning, som også er udmærket i centerne. Men det her, det er jo, man prøver at simulere landevejscykling eller andre former for cykling i en virtuel verden, og det gør, at det bliver spændende lige pludselig at sidde indendørs. Nu er det jo mørkt og trist udenfor, så jeg synes, det er lidt rarere at sidde indenfor. Så jeg vil gerne slå et slag for det her.